coronakrisen betød jo, at vi for første gang siden 2. verdenskrig måtte lukke portene for vores gæster. Men da vi så måtte åbne igen, skulle vi også fuldstændig gentænke måden at have gæster på. Det var en kæmpe udfordring, der havde vi ikke været før. Vi fik det jo så heldigvis løst. Lige om lidt, så er verden jo nok på ret køl igen. Men inden da, der synes jeg også, det er vigtigt, at vi husker, hvad det var, der skete. Og derfor så har vi valgt i Zoologisk Have at sende en masse dokumentation ind til Rigsarkivet, så det bliver bevaret for eftertiden. Coronakrisen er jo historisk og har påvirket os alle. Og her på Rigsarkivet indsamler vi dokumentation fra borgere og fra foreninger og fra organisationer og firmaer. Og det er sådan set alle typer information og dokumentation, som viser, hvad det er for en krise, vi alle sammen har været igennem. Og det kan være e-mails, det kan være nyhedsbreve, det kan være advarselsskilte, som er sat op. Altså alt, som på en eller anden måde kan vise, hvad det er for en krise, vi har gennemlevet her, så eftertiden kan forstå det. Rigsarkivet vil også gerne vide mere om, hvordan coronakrisen har påvirket dig. Så gå ind på vores hjemmeside og læs mere om vores coronaindsamling.